Hvordan synes I, det går? Ja, det er lidt svært med så meget vind, men at det går. Giver blæsevejret nogle udfordringer? Ja, det kan man vist roligt sige. Hvad glæder du dig allermest til, der skal ske i dag? Det vi får at sætte der telt op, tror jeg. I want to meet some interesting people from other countries. Have fun and lose control. I think the concert. I'm just waiting for that. Ja.